Jens, I vinder 4-1 over Sønderjyske i dag. Hvordan vil du sådan karakterisere kampen overordnet set? Ja, fint. Jeg synes, vi har god kontrol på. Jeg synes også, vi kommer frem til flere chancer end de 4 mål, så den kunne godt have været større sejren. Du scorer selv en lækker kasse i anden halvleg. Hvad tænker du om det? Ja, jeg tænker, det var lidt som at... Nu har jeg ikke spillet bak i lang tid, så det var lidt som at være tilbage på højre bak. Vise det, jeg kan. Gå ind i banen og afslutte med venstre. Det har jeg før han gjort, og det gør jeg igen i dag. Ja, fordi hvordan følte du dig tilpas ud på den højre bak i dag? Du havde masser af plads, og du fik mange gode situationer, så du ud til. Ja, jeg havde god plads. Nogle gange kommer der lidt mere plads, når man spiller med en firebakkæde, fordi de har en kant, de også skal forholde sig til. Og så kan jeg komme lidt bagfra og lidt bredere, og det passer mig egentlig meget fint. Hvordan ser du mulighederne for at bide dig fast i Brøndby her frem mod den nye sæson? Jamen altså, der er de backs, der er, og så må jeg... Det eneste, jeg kan koncentrere mig om, det er egentlig at klø på til både træning og de træningskampe, der nu er. Jeg tager den tid, jeg kan få her, og så må vi se, hvad det rækker til. Jeg gør selvfølgelig mit, og jeg er fedt. Nu har du spillet højreback i dag, men du spillede også lidt stopper i den første træningskamp. Altså, er det også en position, du ser, du kan byde ind på? Ja, altså jeg synes, det gik meget fint. Jeg har også trænet lidt som stopper her i opstarten, hvor det er gået overraskende faktisk meget godt. Så ja, det er det. Lige nu er der jo ikke så mange af dem i truppen, så det er også et sted, hvor jeg godt kan gøre mig gældende. Tak for det, Jens. Selv tak. Skal jeg gå på knæ eller noget? Nej.